så endte det så med, at jeg fik en serie over, hvordan man lavede et skudsår. Og det var sådan set starten til det hele, fordi så er grundprincippet det samme i alle de sår, som jeg laver i øjeblikket. Om hvad enten det er skudsår og halsårsskæringer. Det er altid noget modellervoks, der bare skal modelleres ordentligt. Så modellerer man så det sår, man vil have, sætter det på huden. Og hvis det er blevet for blødt, så det ikke kan sidde, så putter man latex på huden først. Så finder man puder frem og sminkefarver frem. Så begynder man så også sminke det sår i forskellige farver. Nu kommer lige blod på så. Og det er sådan, hvordan man laver alle de sår, vi laver i øjeblikket. Så har jeg været nede på skole et par gange og holdt til åbent foredrag og sminke folk. Og til bazar 2 gange og sminke folk og holde foredrag. Og der tjente jeg da en hel sum penge, fordi så 2 og 3 kroner per stykke, og jeg tjente 145. Så jeg selv var meget pænt klaret. Da jeg fik mit kamera, der betød det jo, at vi skulle til at producere film i massevis. Og vi har da holdt det løfte med at sige, at hvis vi fik et kamera, så skulle vi nok udnytte det maksimalt. Fordi vi har simpelthen filmet alt, hvad der kunne filmes nærmest nu. Fordi altså, det er faktisk en rigtig underlig følelse af, at man bare kan gå ned, gå og hente et kamera, og så gå ud og filme i stedet for at sidde og skrive sedler og ydmygt få lov til at låne et kamera. Jeg var utrolig overrasket over at få det kamera, fordi jeg regnede ikke med, at jeg fik sådan en stor konfirmationsgave. Jeg sad og sagde, hvad? Altså, jeg filmede, da jeg pakkede det op, men altså, de sagde alle sammen, at jeg sad og strålede. Jeg ved ikke, det synes jeg da ikke selv, jeg gjorde. Altså, det siger de da. Vi filmer sådan, når vi har tid lyst. Når vi har nogle gode historier at filme. Nogle gange siger vi til os selv, jeg vil lave en film nu. Og nogle gange siger vi, vi skal lige skrive en historie, så kan vi gå ud og filme en af dagene. Det er Gordon. Jo, kan så lige komme med Reanimator? Ja, Reanimator, det jeg synes, det skal noget med, der skal være blod i, fordi det skal være meget indsigende film. Blod. Mikkel, du skal jo have en rimelig stor rolle i. Og jeg foreslår, at det med, at vi to er uvenner over, bliver uvenner over et eller andet. Penge? Ja, penge. Nogle penge, ja. Sikkert. Ja. Når jeg låner penge af dig, så har jeg den ikke, og så kommer du og så. Jeg vil gerne have penge. Så bliver jeg meget sur på det. Vi sidder og tænker og siger, jeg har en god idé. Hvad nu hvis vi gør det her, det her, det her, det her, det her, det her. Så sidder de så og bygger videre på, hvad jeg siger, ikke? Eller vi bygger videre på, hvad de siger. Så vi skriver i fællesskab. Lige nærmere det. Og så får han sådan en indsprøjtning, og så siger man så helt totalt close op af hans øjne, og så kommer så starttekster. Ja. Jo. Det er du er på. Det kan du godt. Okay. Det næste, der sker, det er så storyboardene. Normalt så laver jeg storyboards til de scener, som jeg ikke selv filmer. Fordi jeg synes ikke selv, jeg behøver storyboards, fordi jeg ved jo sådan nogenlunde selv, hvordan jeg gerne vil have min film til at se ud. Sminkningen spiller i hvert fald en utrolig stor rolle i film som Freaking Maniac 1, 2 og 3. Fordi der er jo hovedsagelige effekter, vi går efter at filme. Det er jo ikke handling eller skuespil eller noget, det er bare effekter, vi vil have i. Så altså uden effekter, der vil de film være utrolig kedelige. Kongen sætter lige tætpige ovenover de der modellervoks her, for at få en pænere overgang. Lidt mere latex udover, så det sidder fast det her. Latex, det er næsten det, man bruger til at lave alle sår. Udover latexen, så er der modellervoks,
som virker rigtig godt til f.eks. skudsår. Farverne, det er nok den vigtigste del af det, fordi altså, der er jo puder for det meste, og brun øjensvinge, jeg bruger i hvert fald. Og så til sidst er der så teaterblodet, eller kulør, som vi jo bruger nogle gange. Til optagelsen der er det vigtigt at kunne instruere rigtigt. Så er det lige et klip for dig, hvor du går sådan her. Og få folk til at løbe ud af billedet og komme ind i billedet, samtidig som de løber ud. Du skal komme dernede fra. Du kan bare komme løbende med pistolen. Og det er sådan det, du skal gøre fra hertil. Så deroppe, det er der, du bare kommer om hjørnet på. Bare komme rundt her. Godt stavløb, du ved det. Ikke ret meget, bare lidt. Ja. Har du noget i munden? Det smager godt, ikke? Hvis det nu er så der skal komme blod ud af, så har man så en pumpe til det. Så den bliver så skjult gennem håret og ned til det sår, hvor sår nu skal se ned. Og jeg er sikker på, at den sidder der, så den sidder og lever noget ud. Sådan. Det er skønt, det her. Hvad skulle vi gøre, det rigtig blod? Stop. Nej, men altså, jeg finder bare heroppe. Okay. Og klar, Kåre. Lige her en gang til. Kåre, helt ærligt, hvordan er det at være skuespiller? Det er koldt. Om vinteren er det ikke lige det sjoveste, når man ikke kan have så meget tøj på. Men sommeren, der gør det ikke så meget. Hvordan har du det med at drikke blod? Det er ikke lige verdens sjoveste ting. Det smager meget grimt. Men man må jo lide. Hvordan er Lasse egentlig som instruktør? Han er rimelig god, synes jeg. Men jeg har ikke prøvet andre, så... Jeg kan bedst lide at lave effekterne og blodet, fordi altså, det er så dejligt at se, når ens effekter de virker. Så det man har udtænkt, det virker ordentligt. Det kan jeg så godt lide. Så jeg tror, at så er den her sjove sang hoppet ud. Ja. Nej. Og se, er det tårer. Det skulle derfor, der kommer noget. Så det sværeste er, det er vel at få det til at virke ordentligt. Og blive tilfreds med det, man optager. Det er meget svært, fordi det er godt, man skal... Op igen. Lige her en gang til. Perfekt. Op igen. Op igen. Jeg ved ikke, hvor seriøse jeg er, når vi er ude og optage. Men altså, for det meste, der plejer vi da sådan at være nogenlunde seriøse. Det kan godt være, at vi sådan pjatter lidt en gang imellem. Okay, det kan heller ikke undgås, når man står 4 drenge, og der er utrolig gode venner alle sammen. Så kan man altså ikke undgå at være totalt seriøs og stå og kigge hinanden i øjnene sådan her, uden at komme til at grine. Det er utroligt svært. Normalt for optagelse, der tager det 1 dag for os at optage alt sammen, og så klippe det. Det kan vi godt gøre på en dag også. Hvis vi er heldige, så kan vi lave den på 2 dage. Og så skal vi eddermame også være hurtige, skal vi. Men altså, jeg ved ikke sådan fint som Freaking Maniac 3, den kunne godt ske at komme ind og tage 2 dage at optage, fordi der sker jo så utrolig meget der i. Alle de effekter og alt det der. Og så da du har spørgsmål. Klar, Søren? Lasse, hvad betyder Freaking Maniac?
Ja, altså Freaking Maniac. Det betyder vist nok, at en person går fuldstændig amok og helt ude af kontrol. Det tror vi nok, Freaking Maniac betyder. Kan man ikke godt sige, det I gør? Jo, i vores nye film gør vi i hvert fald. Hvad får du for at være med i Lasses film? Ja, jeg får en meget dårlig smag i munden. Andet får jeg ikke rigtig ud af det. En forkølelse måske.